video i dag her med lille søster med. Og i dag så skal vi prøve at se, hvad der sker, hvis man har et papstykke. Og så sætter man det på et glas vand, så vender man glasset om. Så skal vi se, hvad der sker. Wow. Godt. Så ved vi, hvad der sker, hvis man tager et papstykke og et glas med vand og vender det om. Jeg vil også prøve. Vil du det? Ja. Okay, så prøver min lille søster lige. Ja. Okay, nu vender vi det lidt. Så det var den her video. Håber I smider et godt likes. Og så husk at se nogle flere videoer.